Velkommen til dagens health hack, biohack af kroppen. Altså det er simpelthen så taknemmeligt at lave de her videoer. Det får også lige mig til at reflektere lidt over alt det gode, man kan gøre i hverdagen. Fordi der er rigtig mange ting, man kan gøre for at få en bedre livskvalitet, noget mere overskud og simpelthen bare få det mere lækkert i hverdagen. Men dagens hack er noget lidt mere sådan, hvad kan man sige, lidt mere indgribende, kan man sige på nogle måder, men det er noget, du nemt kan implementere i hverdagen, og det er jo det her med at gøre noget godt for andre. Fordi der er rigtig meget forskning, der tyder på, at når man gør en god gerning, det kan være helt små ting, som at man lige giver et smil til nogen på cykelstien, eller siger ekstra tak for sin matcha, når man er nede og hente den. Men bare det, at man gør noget godt for andre, det kan altså øge ens livskvalitet, det kan også skabe noget mere mening, og man bliver bare generelt et gladere menneske af at gøre noget godt for andre. En anden ting, som også er lidt i tråd med det her, det er jo taknemmelighed. Og det er altså noget, man kan implementere sammen, så man kan lægge to ting sammen. Både det der med at sige tak i hverdagen, men også at være mere taknemmelig for sine omgivelser, og så ikke være nærig med at sige tak, men også det her med, at man måske foreslår en ven eller en veninde eller noget andet og hjælpe til med noget. Det kan også bare i sig selv være en kæmpe gave og give dig et kæmpe boost. For det der med, når vi føler, at der er nogen, der har brug for os på en lidt anden måde, det gør, at vi får skabt mere mening i vores hverdag, og det skaber altså noget mere balance i vores nervesystem, og det skaber noget mere livsglæde og bedre energi. Så en tredje ting, der ligger lidt i tråd med det her, det er jo godt, det er juletid, fordi så er der jo stor chance for, at man kan gøre noget godt for andre. Men det at tilsidesætte sine egne behov, det kan faktisk skabe noget mere overskud, hvis det er noget meningsfyldt, man tilsidesætter det for. Fordi det kan godt være et tema for mange at have sig selv på bunden af dagens liste, eller generelt listen for hverdagen. Men hvis man kan sætte sig selv øverst på den liste, så man kan fylde sig selv op med god energi, så bliver det også nemmere at give til andre. Så det kan være, at du lige skal sætte dig ned og så kigge på dine prioriteringer og se, hvor du selv ligger på listen. Det er svært at hælde fra en tom kop. Og jeg tænker også, det giver mening, at man prøver at give det bedste af sig selv frem for det, der er tilbage af en selv. Men prioritering af ting, der gør dig glad, ting, der giver mening, aktivt gå ind og kigge på hverdagen og se, om der er noget, man kan skrue på. Forhåbentlig så er der noget, du kan få implementeret af de her gode ting. Det kan også være, at man starter med noget skrift, hvis der er bedre overskud til det. Altså bare, jeg har sådan en ting om mandagen, at hver mandag, der skriver jeg lige en kærlig mandagsbesked til mine venner. Bare lige ønsker dem en god mandag og sender dem god energi, og det giver altså bare noget glæde at få sådan en besked. Så små ting kan altså gøre en kæmpe stor forskel i det store billede. Jeg håber sådan, at der var noget af det her, du kunne bruge, og jeg glæder mig sådan til at høre om, hvordan det er gået. Generelt så håber jeg, at du får en rigtig dejlig december måned. Pas godt på dig selv. På gensyn.